Jeg hedder Chris. Jeg sidder som afdelingsleder for vores flytteboliger her i CC Facility og vil forklare lidt om forløbet for vores flytteboliger. Det er sådan, at vi udfører en masse istandsættelser af flytteboliger for forskellige kunder. Når der har været et syn af en bolig, så modtager vi nogle revisioner og nogle flytterapporter, hvorefter vores koordinatorteam går i gang med at lave en tidsplan og få fastsat, hvad det er, der skal laves, og de forskellige tidsrammer, der nu er for det. Derefter så uddelegeres alle opgaverne inden fra koordinatorteamet af til de forskellige faggrupper. Det kan være malere, det kan være gulvfolk, rengøring, tømrere, elektrikere, VVS, alt hvad der nu skulle være brug for. Derefter så i gang sætter vi selvfølgelig arbejdet ved de forskellige faggrupper og følger løbende op på det. Vi har ved malerdelen har vi vores malerkonduktør, der kører kvaliteten af det og sikrer det. Ved gulvfolkene, der fanger vi med noget egenkontrol senere hen og holder styr på den vej igennem. Og det samme med tømrer og VVS. Ved rengøringsdelen, der kører de deres egen serviceleder på til at holde styr på, at kvaliteten bliver ledet op. Når vi har istandsat en bolig, og vi er færdige med det, det vil sige at alle faggrupper har været igennem, vi har nået vores tidsplan, så har vi vores egen kontrol, hvor vi har ansat personale til at køre ud og gennemgå boligen for fejl og mangler i vores arbejde. Hvis de finder noget, så er der fastsat i vores tidsplaner en dag til at rette op på det hele, sådan så vi er sikre på, at lejligheden den bliver afleveret i den rigtige kvalitet, når den skal afleveres tilbage til kunden. Når det så er gjort, jamen så er vores arbejde jo egentlig færdigt, og vi laver en samlet faktura på lejligheden og sender afsted mod kunden.